Nummer 1 i dag blev nummer 1. Jeg giver mig følelsen ind i min, finder blokken fra mig lammen, giver mig til at skrive. Et ord bliver til rim, flyder sammen i poesien. Solsorten op på plads og kigger på mig og står stille og smiler til den. Et lyske den op og forbi, samler op og ned og gæster til at knippe. Er selv på nippet til at bryde ud i sangen og behersker mig og samler energien ud i min arm. Håndledet kender motorikken og skribler linje efter linje, mærker hvordan at det virkelig tømmer sindet. Det er solen. Det var rigtig flot. Ved I hvad, så vender jeg lige om. Ej, I står faktisk rigtig flot. I skal bare have næsen over ud i publikum, det gør ikke noget. Lige nu. Det er jo svært, når de er jeg tror, det bliver 400. Er det meget spændende nu? Ja. Yeah. Nu skal I bare høre. Nummer 1 i dag blev nummer 1. Nummer 2 blev nummer 2. Nummer 3 blev nummer 4. Og nummer 4 blev nummer 3. Og tillykke til jer. Det var rigtig, rigtig flot, så man godt gå ned til mor og far.